Hej alle sammen, og velkommen til denne video. Det er lige mine rester fra år 2016 til 2017. Vi har en pakke heksel fra T. Hansen og 2 pakker heksel fra AFAT. En pakke Mega Blitz fra T. Hansen, 3 pakker Quaking Bolt fra T. Hansen, og så 4,5 pakke Viv Vind, også fra T. Hansen. En Arsenal flaskeraket nummer 2 og 2 nummer 1'er fra Nyborg. En Stenbuk, Skorpion, Jomfru, Tyr og Vægtraket fra T. Hansen, 2 med Konge, 3 Chaplis og 2 Møllers Fontaines fra Grand Cru XO. Og så har vi de her Fondershots fra AFAT, der er 3 af, og så 2 20 mm Fondershots fra T. Hansen. Så har vi 2 pakker de her Hyle Fontaines, hvor der er 3 i hver, de er rimelig fede, og en pakke mini Quaking, hvor der er noget ekstra i. Og så har vi bare 2 pakker normal heksel med 200 stykker i fra Holmenborg. Så har vi en stævnskrill nummer 4, 2 nummer 2 og 1 nummer 3. Så det var mine rester fra 16 til 17. Så ses vi bare i næste video. Hej hej.